Hej alle sammen, det her er min første video i dag, og i dag kommer vi til at snakke om, hvad vi skal lave i fremtiden, nogle ting som om mig, og så vil jeg have, I skriver, hvad I vil gerne se her på min kanal i fremtiden, dernede i kommentarfeltet. Så lad os starte med mit navn. Jeg hedder Mona. Mit navn på kanalen, det er Tokkermusen, fordi det er min hest. 2 små søskende og en stor. Og nu tror jeg, at mine små søskende kommer lige om lidt. Altså. Vi er også gæster, så hvis I kan høre noget derude, så er det fordi, vi er gæster. Nogle 2-årige små børn. Vi bor over på kirken. Vi kan lige fortælle præcis bor henne. Så hvis I vil, for eksempel, jeg rider på heste. Jeg har en hest, det der. Og jeg er Star Stable, hvis det er noget, I gider at se. Jeg har lige fået Sims 4. Så jeg har en god portion ting. Vi kan spille Roblox, I kan få hestevideoer, jeg har kæpheste, jeg har alt muligt. Jeg tegner og laver kræer og alt muligt klippe-klister ud i kræerummet. Så hvis det er det, I gider at se, så skriv det. Kom med alle de forslag. I kan komme med noget helt andet, som jeg overhovedet ikke har tænkt på. Bare skriv det ned. Jeg er 10 år, jeg hedder Mona, jeg har en hest, jeg har en hund, 2 små søs. Jeg har en far, der bor nede i Egypten, og så har jeg faktisk en bonusfar, jeg bor med i Danmark. Så min far, han kommer ned fra Egypten af, altså. Så hvis der er noget, I vil se her i fremtiden, så skriv det venligst. Det bliver sjovt, og I må gerne like og subscribe. Det vil jeg elske, hvis I gjorde. Ja, så jeg vil bare gerne have, at I har en god dag. Og så siger vi ses til næste video. Jeg tror, at næste video kommer lidt mere præcist ud omkring om en uge, tror jeg. Jeg har ikke nogen fast rutine endnu. Men så vi siger, vi ses. Ha' en god dag. Og like og subscribe. Det vil jeg blive så glad for, hvis I gjorde. Vi ses. Like og subscribe.